Ja. Okay, vi starter nu. Er du klar? Hele mit arbejde består jo i at fotografere. Det er også derfor, man bliver sådan ved med at tage billeder af ting og rive blade ud af magasiner og blive ved med at lave sådan en kæmpe opslagstavle ind i sit hoved. Det er også sådan, det er også det, der sådan er lidt sjovt ved det, at man sådan, at man ligesom altid lidt er fotograf, eller sådan, man bliver altid ved med sådan at gå og kigge. Det, man så op til, de rejste jo meget rundt, og så boede de i Paris og fløj til New York for at skyde, og det er virkelig noget af det, som jeg sætter pris på ved at nu har fået lov til at skyde for Jane Jones, at lige pludselig rent faktisk rejser til LA for at fotografere, så er lidt af drømmen gået op til på en fotoopgave, så at samarbejde tættest mellem stylister, fotografer, make-up artister, der selvfølgelig grafiker eller en anden visuel person, som har noget at sige med det shoot. Rart at gentagne gange få lov til at arbejde med de samme mennesker og udvikle det samarbejde, man har startet. Så kører ligesom hele tiden, og det tror jeg også meget godt, jeg kan lide, at det sådan ikke er, at det ikke, fordi så føler jeg, nogle gange føler man, at man arbejder lidt for meget, men nogle gange føler man også, at man aldrig rigtig har arbejdet. Jeg tror nok, den sad i skabet.